you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Svare dig selv. Så, og jeg er FBI, jeg kender det, er bogen, she, die, med skjult ind til den der, sin gang. Okay, ja, hun kan få den. Jeg har fik en bog! Er det rigtig bog? Ja! Hvorfor kan jeg det? Hvad er det kamera? Hey, der er det her kamera, mand. Ja. Må jeg ikke få den i bog? Ja, værsgo. Jeg tror, jeg tager noget plastikgeologi. Nu ringer jeg til dig, så kan jeg læse lidt mere. Daddy DJ, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Lektion 1. At høre efter. Mit navn er fortroligt, men jeg er din chef. Og men du skal kalde mig Sergeant. Og det her er din lærer de næste 58 måneder. William. Han har kun 2 regler. Den ene bliver fiseblade. Og for 5-3 måneder. Og han har også en anden regel. Hvis du laver alt for nok fiseblade. Får du 2 ugers isolation uden mad og vand. Det var alt. Træd af. Ej. Lektion 2 er at parere. Så kom klar. Lektion 3. Hvordan man hjælper andre. Godt at være ude af her, for gang skyld. Lektion 5. At kunne håndtere et håndvåben.
træner. Vi er kommet med glæde efter 38 måneder, hvor du har arbejdet her. Eller været trænet. Vi er kommet med glæde for at fortælle dig, at du er blevet udtaget til FBI's specialteam. Vi er væk. Tillykke. Så. Tak. Og det her er et mindestykke med alle dine ting, som du har gjort. Der er billeder, og der er en video bag dem. Og det er noget, der ser over. Okay? Du kan hente din ting nede i fyrtøjet. Der har vi lagt din ting i en pose. Og det er den eneste pose, der står MRA. Okay? Godt. Det er andre, der læser på. Godt. Stå her. Efter dig. Vi er undertaget. My tra-la-la.